I Helsingør Kommune bor vi 62.000 mennesker, som hver dag kan glæde sig over, at vi og vores børn har optimale muligheder og rammer for at dyrke vores idræt. Ude i den fantastiske natur, vi er omgivet af, og inde i de mange idrætsfaciliteter, kommunen stiller til rådighed. Faciliteter, der rummer et bredt udvalg af fantastiske idrætstilbud. Det skyldes de mange idrætsforeninger og de mange frivillige kræfter, der lægger et kæmpe arbejde her. Vi ved, det er vigtigt for os, der bor her, og for alle dem, der går og drømmer om at flytte hertil. Som kommune bruger vi derfor mange ressourcer på at understøtte dette arbejde og på at sikre idrætten de bedst mulige rammer hver dag. For de kommer ikke af sig selv. Stregerne, der markerer, hvor fodbolden skal rulle. Der er ingen magisk kraft, som sørger for, at græsset altid er velplejet og gulvet er vasket, og at målet i hallen er stillet op. Hvem er han? Og hvem er hun? De mennesker, som også sørger for, at vi ikke hænger fast i harpiksen fra håndbolden, skvatter i en svedpyt på gulvet, eller svømmer rundt blandt urenheder i svømmehallen. Det er 60 dedikerede medarbejdere, som hver dag sørger for, at vi ikke behøver at tænke på, om græsset er kridtet op, om der er mål på banen og toiletpapir på rullerne. Som gyder olie på vandene og lægger puslespillet, når klubberne kæmper om at få de samme spilletider. Som koordinerer vejafspærringer, sandwichsmøring og plasterindkøb, når vi afvikler idrætsevents. Som sveder for at fordele stakaterne retfærdigt mellem de mange aktiviteter og gode idéer. Som bobler ud af kommunens foreninger. Og som med diplomatisk snilde får politikerne til at fokusere på den idræt, som fortjener opmærksomhed og støtte. Og som vi ved har afgørende betydning for vores allesammens livskvalitet. Og der er heldigvis politisk fokus på idrætten, på at skabe rammer, der kan rumme, på at sikre alsidighed og mangfoldighed. Vi bygger nyt, og vi renoverer gammelt. Vi inkluderer, og vi integrerer. Der skal nemlig være plads til os alle. Vi skal hjælpe de svage til at deltage, og vi skal hjælpe de gode til at blive endnu bedre. Og det gør vi, sammen med jer. Vi jubler sammen over sejrene, og vi græder sammen, når det er svært. Vi hygger os sammen, og vi arbejder sammen. Os, der sørger for papir på rullen, og at pengene drypper på både bredde og elite og sikrer træneruddannelser og fælles idrætsoplevelser. Vores politikere, der prioriterer, beslutter og bevilger pengene, så rammerne er på plads og i orden. Jer, de frivillige, trænere, forældre, supportere, der bruger fritid og kræfter på sammen med os at skabe fundamentet for de bedst mulige vilkår for et aktivt fritids- og idrætsliv til glæde for os alle sammen i Helsingør Kommune.